Var det lidt mere tid? Det er ikke skuffet til at snakke om det. Men altså, jeg tænker ikke, at det er tak. Og hun har faktisk masser råd. Så det er egentlig mere det, så kommer jeg lidt mere kosmetisk på, og den prøver vi nu. Vi kunne tage fat om hele det her undervisning om de sidste tider og tusindsrige og nye jord. Mange af jer kender det. Faktisk tales der jo i al den undervisning om håb, der bringes til den her verden, som vi lever i nu. Den her verden, som er fyldt af så meget mismod. Så lidt håb. Så meget krig, hungersnød, terrorisme og alt muligt andet. Moral, der bliver dårligere og dårligere. Og folk tænker... Nej. Jonathan relaterer til et sejt navn, som jeg håber ikke. Hvad med dig? Hvad er det, du fører? Hvad betyder 35 til 40 km, det er flot. Ja. Så har vi pensionistafdelingen herhenne. Vi har en herre, der har købt til 3 omgange. Ja, måske 4, hvis det går godt. Måske 40 kilometer. Er I klar alle sammen? Hvem skyder pistolen? Hvor er pistolen? Det gør du. Skal man blive fundet til? Ja. Er vi klar? Du skal tælle til 1, 2, 3, 4. Ja, så det er op. Og så pistolen lige ved siden af. Pistolen lige ved siden af. Hey! 2! Hey! Så er løbet i gang med det her, og vi har rapporter her. Her er vi så inde i mødesalen. Vi er på vej over til Ben Yehuda. Så lige på dage. Og her kommer vi så til Ben Yehuda, hvor man kan købe mange spændende ting. Man kan for eksempel købe bøger, som man ser her. Og der er mange anbefalelsesværdige bøger her. Der er lidt forskellige blader vel imellem her. Så hvis man går videre ind her, så kommer vi ind til simpelthen boet her. Hvad er det, du har fundet der? Simpelthen et par gode, varme futsko. Det må man sige. De ser i hvert fald varme ud. Der står tøfler, størrelse 38. Tøfler, størrelse 38. Sejt. Prøv at bevæge os videre her. Nogle flotte billeder her. Rundt her er der en, der har fundet slikboden her. Ja, altså det er simpelthen så billigt. Skolekridt, 25 øre. Det er godt nok billigt. Det er vanvittigt billigt. Det er jo billigt. Det bliver jo nødt til at udnytte på et tidspunkt. Hvis vi bevæger os videre her, så tror jeg, vi har
nogle israelske dagligvarer herovre, så jeg. Der var israelsk kaffe for eksempel. Se her, israelsk kaffe. Lidt af hver. Helt til hjælpen. Og surtær, skal vi også lige surtær med? Og noget glaskunst. Der har vi tomme. Det er simpelthen Ben Yehuda, vi er på her. Hvor man kan købe mange spændende ting. Man kan for eksempel købe. Så hvis man går videre ind her, så kommer vi ind til... hvad er det, du har fundet der? Simpelthen et par gode, varme. Der står 32. Sejt. Prøv at bevæge os videre her. Rundt her, der er en, der 25 øre. Det er godt nok billigt. Det er vanvittigt billigt. Det er jo billigt. Det bliver jo nødt til. Der var israelsk kaffe for eksempel. Og noget glaskunst.